I'm just taping now. Jeg optager lige nu. Ja, jeg siger ingenting. Se de skøre hunde. De elsker snevejr. Ja, det gør de. Og de elsker at lege med hinanden. Så dejligt. Ja, det er god underholdning, det der. Og det er ordentligt kørt slow motion lige nu. Det er ikke sådan helt vildt. Ej. Jeg vil ikke snart Shia, hun tager en tur rundt. Og nu får hun lige bilhalsen. Og så dejligt med det sne. Ikke også? Faktisk så sneer det ordentligt. Kan vi vide, at man kan se, at det sneer? Det kunne godt være en rigtig god optagelse, du får der. Mine vinduer er altså ikke blevet pudset. Nå, det kommer alle til at se på Facebook. Jeg fortæller, det er Karins vinduer. Vinduer, der ikke er blevet vasket siden gang i efteråret. Så det bliver lige sat. Skal vi lige vente, så hun vælter Sweetie af pinden her. Så, nu fik hun et par poter. Ja, nu fik hun et par poter ind, så. Nu kommer vi lige op i gear. Nå, nu skal de holde pause.